We're meant to be together, I love and you'll be near. That's love, my dear. Forever. Upcast. Nu får dit hoved og arme. Det er sult. Jeg står og ordner dit hår imens. Jeg laver en flætning. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der har jeg simpelthen en personlig frisør på, inden jeg skal starte den her video ud, som skal lave en flætning på mig. Det skal den her video i dag ikke handle om. Det skal handle om den her papkasse, som jeg har fået. Som jeg har åbnet, men som jeg ikke har kigget ind i. For det er nødt til at åbne nu her, så jeg skal sidde og struggle med det i videoen. Jeg skal lige sige inden, fordi det var... Undskyld. Var der mange, der spurgte mig om. Jeg har fået det her som en PR-gave af Benefit, men jeg skal sige reklame alligevel, fordi det er bare sådan, det er. Så det her det er en reklame på Benefit, men den er ikke sponsoreret, betaler Benefit, men det er en reklame. Ja. Det er en kanin, du kan trække op af kanten. Kom. Det er mig, der ikke. Det, jeg skal lave i dag, det er, at jeg skal lave et Benefit swap, som jeg skal lave sammen med Benefit og Laura Kyle, eller Laura Gecko, you know. Vi har simpelthen været inde med Benefit og vælge nogle produkter ud til hinanden, som vi simpelthen i dag. Hej. Jeg hedder Bamser. Alex. Bamser. Laura og jeg, vi var simpelthen med Benefit, og vi gik ind en af gangen sammen med en af pigerne med Benefit og valgte de produkter, vi gerne vil give til hinanden. Jeg har valgt produkter til Laura, som jeg synes, hun skulle prøve, og som jeg synes, at hun skulle kreere et look med. Og Laura, hun er ikke super god til at make-up, så hun har fået noget eyeliner og nogle forskellige ting, vi kan tjekke ind på Lauras kanal. Og Laura, hun har valgt noget til mig, som hun synes, at jeg skulle prøve at kreere et eller andet look med. Der ligger en kæmpe stor kasse og et brev, der står Anna på. Hej, søde Anna. Surprise, surprise. Laura vil gerne se dig rocky et naturligt, men flawless look. Hun har samlet hendes egne favoritter og Benefit Classics, som vi håber, du bliver glad for. Vi glæder os til at se, hvad du finder på. Der ligger en masse ting hernede. Der ligger først en kæmpe stor boks her, som jeg gætter på, alle produkterne er inde i. Det er sådan, der står sådan, abracadabra. Hey Alex, det er faktisk sådan en kanin, tror jeg, det er kunstner. Ja. Abracadabra. Ja, det ligger også nede i den. Så kan man bare ikke sige noget. Råb ind i den. Nå. Der er den her lille ting her. Selfie-lys. Ja. Yeah. Skal vi tage et selfie? Ja. Sådan der. Og så har jeg fået en pose her også. Laughter is the best cosmetic. Ej, den er sød. Den er cute. Den kan jeg godt lide. Og så har vi så alt make-up'en, som ligger her i forhåbentlig. Look at all this makeup. Det er en meget fin lille boks, som Benefit har lavet. Og så er der bare sådan alt det her make-up, som Laura har valgt til mig. Look at all this makeup. Hold da kæft. Ved du overhovedet, hvad alt det der betyder? Ja. Yeah. Undskyld, det var bare min Louis Vuitton-taske. Der er den her Benefit Hello Flawless Oxygen Wow Brightening Makeup. Det er det simpelthen en foundation. Det vidste jeg ikke engang, Benefit de lavede faktisk. Den er faktisk ret nice, den her indpakning. Den er pæn. Og så er der også en puder her til, kan jeg se, for den hedder nemlig også Hello Flawless. Det ligner i hvert fald en puder, jeg er gået for, at det er en puder. Den ser sådan her ud. That's so pretty. Der er også en The Professional Agent Serum Shine. Den her brugte jeg også i min sidste Benefit-video. Det er sådan en puder, der gør sådan, så du får ikke shiny i hovedet. Vi har den her Airbrush Concealer her. No way. Hun har givet mig Hoola Quickie Contour Stick. Den har jeg vil have i så lang tid, den her. Det er mega fedt. Det er sådan en, I kender sikkert alle sammen godt Hoola Bronzer for Benefit, men det her det er sådan en contour stick. Det er den her en her. Jeg har sikkert set nogle videoer før, så det er bare sådan en stick, du kører på som en bronzer. Der er nogle bryn produkter her også. Der er deres Gimme Brow, og så er der deres Cap Brow. Jeg har prøvet Gimme Brow, men jeg har ikke prøvet Cap Brow. Der er også en Shy Beam, eller Dandelion. Det kunne jeg slet ikke finde at sige i min sidste video, det her. Dandelion, hedder det ikke det? Det er jeg sikker på. Der er der Shy Beam. Det er en New Tink Matte Radiance Highlighter. Jeg elsker deres indpakninger, de er sådan sygt fine. Hvor sød den her den er, den er mega cute. Der er også den blush, der hører med til, som er deres Dandelion blush. Den ser egentlig bare sådan her ud, den er vildt flot. Og så er der deres, wow, deres Girl Meets Pearl Liquid Pearl for Face. Den er også ret nice, den har sådan en vildt cute indpakning. Look at this. Og så er der min yndlingsmascara i hele verden. Det her er også en af Laura's yndlingsmascara. Sidst, men ikke mindst, den her, The Real Double Lip Lipstick. Den har jeg faktisk prøvet for en orange farve, den her, den er meget nude sat ud til. Den bliver mega nice at prøve den her. Vi starter med at bruge det her, selvfølgelig The Professional, fordi det er en primer. Okay, det gik ikke så godt. Nu kører jeg den bare lige på sådan her, fordi jeg skal bruge mine fingre, det videre, ikke? Jeg har en kæmpe stor bums herovre i siden. Ej, der var lige noget, der faldt ned, gør det ikke? Live as a beauty guru. Hvad skete der der? Der skete ikke noget. Jeg er lige i gang med at smøre min primer ud. Nu får jeg tæv. Udlægger du mit hus? Nej, jeg gør ikke. Udlægger du mit hus? Nej, jeg gør ikke. Jeg tænker, jeg går videre til en step med concealer. Det her er deres Boring Airbrush Concealer. Så det bruger vi bare lige de forskellige steder, hvor jeg føler, jeg har brug for det. Det er blandt andet her under mine øjne. Og jeg bruger bare lige mine fingre, fordi jeg føler, det fungerer bedst. Så er det under øjnene her. Så på den kæmpe bums, jeg har hernede. Jeg er ikke så glad for. Nu har jeg taget min concealer på, og så næste step, det er at tage foundation på. Det kan godt være, at den er lidt for mørk til mig, men det må vi bare lige leve med lige nu her. Og lige hvor det sådan her ser
hvordan I kan putte det på. Den er nok rigtig meget for mørk, ja. Men det går nok. Nu kører jeg den i hvert fald bare lige ud over det hele. Den ser faktisk ikke så mørk ud igen. Den er måske lidt orange til mig. Så mørk er den heller ikke. Vi kan også til at have en ret god dækkeevne faktisk. Den er måske lidt orange til mig, men det går nok lige nu her. Det næste er, at vi selvfølgelig skal have den her puder her på. Den tænker jeg lige bare lige vil lige køre sådan her, og så kører jeg den bare lige lidt rundt. Der er heldigvis et lille spejl ind i den, kan man sige. Jeg har faktisk brug for en ny puder, så det er meget godt, at jeg lige har fået en her, kan man sige. Det næste er så den her The Professional Agent Zero Shine. Jeg tænker bare lige, at jeg bare lige bruger den sådan lidt i de steder, hvor jeg tænker, at jeg kunne blive shine, som for eksempel her i min T-zone eller sådan noget, eller bare lige sådan her omkring. Og så lige lidt op i panden og ned på hagen. Nu glemte jeg jo helt, at jeg skulle bruge den her Girl Meets Pearl, inden jeg puttede alt det der på. Men nu tænker jeg bare, at putte den over min foundation og sådan ting, fordi det kan man vel også godt gøre umiddelbart, tror jeg. Det egentlig var den her, så tager man den bare lige op her, så tror jeg bare, man skruer her, og så skulle det gerne komme noget ud. Der kommer en masse lyserødt ud der. Dup, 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 dup. Det er vist bare, så man får sådan lidt shine i huden. Det er pænt, synes jeg faktisk. Det er faktisk ikke engang særlig dumt. Det ser faktisk okay ud. Det næste, det er den her Hoola Contour Stick. Her. For næsen. Her. Og her. Jeg ved ikke, om man skal dupe det, eller om man skal høre lidt i det, så jeg gør bare lidt begge dele. Det gør, at man ikke rigtig må sådan swipe ens bivivinder hen over huden, men det gør jeg altså lidt alligevel. Den blender sådan meget pænt ind i huden, synes jeg. Så nu bare lige den her over. Det her, det ser bare sygt pænt og naturligt. Sådan virkelig flot og naturlig contour, man har fået. Det kan jeg virkelig godt lide. Wow, den her contour stick er virkelig imponeret over. Jeg har ønsket mig den i lang tid, fordi jeg synes, den så nice ud. Jeg har set den i mange videoer. Nu hvor jeg prøver den, tænker jeg også bare sådan, jeg skulle have investeret i den for længe siden, fordi hold op, den er god. Næste her, det må så blive den her Shy Beam her. Den her ene faktisk her er den sødeste, jeg nogensinde har set. Benefit laver mange af dem her jo som ligner neglelakker. Det er du jo også. Jeg troede, du kunne lide den. Det kan jeg også godt jo. Den er sådan nude lyserød-agtig, men jeg putter bare lidt på næsen her, og lidt på min amorbue, og så lige her, og lige her. Næste step, det er det med den her Dandelion Blush. Blush. Den ser egentlig bare sådan her ud. Der følger en lille bitte fin børste med her også. Jeg bruger aldrig rigtig blush faktisk, for at være ærlig, fordi jeg har meget naturlige røde kinder. Jeg bliver tit ret rød i hovedet også, så... Wow, den er meget lyserød, den her. Hold da op. Jeg putter bare lige lidt her på mine æblekinder. Nu har vi fået lavet hele mit ansigt, og nu skal jeg bare til at lave mit øjenbryn. Her har jeg brugt den her Gimme Brow, den har jeg prøvet, og så er der den her Catbrow. Jeg elsker indpakningen, fordi den er gul. Jeg ved ikke, hvad det er. Nu tror jeg godt, jeg ved, hvad det er faktisk. Den her Catbrow her, som simpelthen er en, hvor der er en lille børste heroppe i toppen. Jeg har ikke prøvet den her før, men jeg har bare set den før. Og så er der så produktet hernede i bunden. Jeg tager den bare lige op med den her egentlig. Fylder dem egentlig bare ud med den her farve. Den er så ret lille og kompakt, alt det er sådan nemt at med at rejse. Ej, den er faktisk ret god. Den tager dem i hvert fald fint op, som jeg gerne vil have dem, så det er så. Det er jo det, jeg bare skal bruge den til, kan man sige. For lige at sætte dem, så bruger vi simpelthen lige den her Gimme Brow. Den lille mascara børste-agtig her, den har på oppe i toppen. Sådan her. Den bruger vi bare lige for lige at sætte dem sådan helt roligt. Næste step, det er, at vi skal have noget mascara på, eller skal vi bare bruge Roller Lash. Jeg er typen, der faktisk bruger flere end én mascara, når jeg lægger mascara, fordi jeg godt vil have, at I skal være lange og store og fylde lige. Og lige nu så har jeg faktisk været lidt tør på min anden Roller Lash, så det er meget fedt, at jeg lige har fået en helt ny en. Men det bliver udfordrende for mig, at jeg kun at bruge én mascara, for jeg plejer altså at bruge sådan tre mascara eller sådan noget. Sådan en, der bare sådan starter med at skabe længde, og så bruger jeg en, der giver lidt mere volumen. Og så bruger jeg måske en til sidst, som der ikke er så meget i, for ligesom lige at rette mine lipper ud, hvis man kan sige det sådan. Det jeg elsker ved Roller Lash, den har sådan en totalt perfekt børste. Den giver bare sådan lange, fyldige vipper. Det er sygt svært at snakke, når man lægger mascara, seriøst. Så har jeg fået lagt mascara nu. Det er sådan meget mærkeligt for mig. Kun har jeg set lidt på, fordi jeg plejer sådan at have sådan meget lange, store, fyldige vipper. Også fordi jeg går så meget op i mine øjenvipper. Nu er vi sådan noget til det sidste step, som er den her, hvor jeg skal have noget læbestift på. Og det er simpelthen den her The Real Double The Lip, som faktisk er en rigtig god læbestift. Jeg har to af dem derhjemme. En der er orange, en der er sådan koralfarvet. Og det er sådan en nude farvet en. Så den tænker jeg egentlig bare lige, at jeg kører på her. Den her, den giver virkelig flotte, naturlige læber, i hvert fald, det er helt sikkert. Det er sådan en Your Lips But Better farveagtigt, hvis man kan sige det sådan. Men det her er egentlig det færdige resultat. Det er jo alle de produkter, som Laura havde valgt ud til mig. Jeg synes faktisk, det var nogle sindssygt gode produkter. Nogle af dem havde jeg selvfølgelig prøvet før, nogle af dem havde ikke prøvet før, men det var mega fedt at prøve det af. Nu har jeg fået skabt et look, og jeg håber, du er tilfreds med det, Laura. Jeg synes faktisk, det blev ret pænt og naturligt look. Det er det også noget, jeg vil gå med til hverdag, hvis det var sådan noget, som jeg går med til hverdag. Så det er ret fint, og det er jeg ret glad for. Tak fordi Laura ville være med til at vælge de her produkter til mig, og mange tak til Benefit også. Og så vil jeg også tusind tak, fordi I så med. Vi ses i min næste video. Hej! Endelig, mand! Velkommen til thumbnail. Det ser ikke så pænt ud. Du kan se, hvor akavet thumbnails egentlig er. Look at all those beautiful products. All those beautiful products. Skal jeg give dig et kys på kinden? Nej, det skal jeg ikke. Prøv at komme. Prøv at vise det til kamera. Jeg laver damer. I'll show you.